Da Mikkel havde været i hans nye plads, sådan omtrent en 3 ugers tid, der var der diskotek og bodega, og han ville lige kigge forbi. Han skulle bare have sig en enkelt eller to, og så skulle han ellers hjem. For han skulle op og malke en stor flok køer søndag morgen klokken 5. For han var knoldesparker og rågerkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, trækker, slipper assistent. Og selvom folk de ser, at der lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Nu skete der det, at Mikkel blev forelsket ved allerførste blik. Da pigen ved siden af, hun spurgte om mere, han tødte det var noget skønt musik. Han havde både vasketøj og skiftetøj, men for at nå at være fuldstændig saglig, så havde han glemt at bruge hans deodorant. Så tænkte nu, hvis hun kunne lugte han til daglig, var knoldesparker og rågerkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, trækker, slipper assistent. Jamen så nær kortaget, så måtte hun bare have det. Hende bajer var i hvert fald betalt med penge, som han selv havde tjent. Så spurgte hun om han ville med ud og danse, og Mikkel han kunne sige nej. Han var ræd for at lugten skulle skræmme hende, men han tødte han kunne være så fej. Efter de 3 første dans, der var Mikkel begyndt at svede, og han prøvede altså lidt på afstand, så jeg skulle lugte, hvad han arbejdede med. Men den 4. dans, det var en sjæler, så nu kunne det længere holdes hemmeligt. Hun snos lige til hans skjort, og så så hun, at toast og dufter så hjemlig. Han spurgte, hvad hun mente med det. Hun sagde, du lugter ligesom min far. Og så gav vi alle sammen gætte, hvad hendes far han var. Ja, han var knoldesparker og rågerkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, trækker, slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Da Mikkel han malkede søndag morgen, helt svimmel af kærlighed, der kom han til at tænke på, at han helt havde glemt at spørge hende, hvad hun hed. Der gik 3 uger, før han mødte hende igen. Det var en fredag, han havde weekendfri. Hun hed Jonna, hun bød ham hjem på kaffe lørdag formiddag klokken 10. Mikkel han kom til at sige jo tak, selvom hun gav ham et mindre chok. For selvfølgelig kunne han lide hende, men at hilse på hendes forældre, det tødte han var lige tidligt nok. Det gik nu godt nok, for moren hun var ligesom Jonna, og hende og far var en hyggelig mand, som havde en bitte ejendom på 17 tønder sand. Den kunne han selvfølgelig ikke leve af, så han arbejdede på naboens gård. Det havde han gjort, siden han blev konfirmeret, og hver dag 47 år som knoldesparker og rågerkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, trækker, slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent. Mikkel blev forlovet med Jonna, og året efter blev han svigersøn. Så begyndte Jonas den gamle at snakke om, at han ville til at gå på efterløn. Så kunne Mikkel måske få hans plads, hvis altså køeren de er besat ud. For det var et af de år, man kunne gøre det med et fedt EF-tilskud. Men køeren de fik lov til at leve, og Mikkel fik hans svigerfars job. Og da han havde været der et år, der blev lønnen endda sat op. Jonna hun fik efterhånden 4 børn, for det var bare noget hun kunne. Og hvis naboerne har solgt hans køer, så arbejder Mikkel der endnu som knoldesparker og rågerkugleklapper og gyldesprayer og kobattehiv, trækker, slipper assistent. Og selvom folk de siger, at han lugter af gylde, så er hans bajer i hvert fald betalt med penge, som han selv har tjent.